Hej YouTube, det er Shark Gamers. Jeg vil bare sige, at Christian, han er ikke lige med, eller jeg filmer i min stue. Det er meget nice. Ja. Jeg vil lave sådan en lille vlog, og den vil vare lidt så lang tid, jeg skal snart have pizza. Men ja, og der er faktisk ikke så meget at sige. Men mig og Christian, vi vil også lave nogle vlogs. Lave noget gameplay eller noget. Så det vil vi gøre. Det synes jeg. Så hvad fanden skal man sige? Hvor lang tid har I været gamer? Hvad? Svar mig. Sæt den ned i kommentarboks dernede. Et eller andet sted. Peger ud i luften. Dernede. Men vi vil også lave nogle vlogs, og håber I stiller nogle spørgsmål. Bare fyr af. Shark Gamers. Ses.